Sådan. Jeg vil prøve at forklare lidt om den her tabel, som ligger i det fastgjorte opslag heroppe i Paracord for alle Dog Paracord-gruppen. Så vi klikker på den her Längenberechnungstabelle, som den hedder. Sådan. Så kan man kan læse en masse forklaringer, men til dem, der ikke er så gode til tysk, så vil jeg lige prøve at forklare det. Selve den her tabel her, den går ud på, at halsbåndnavn, det står herude, og så står der farve 1, 2, 3 og så videre. Det betyder bare farve 1, 2, 3, 4, 5. Så er der noget, der hedder Dicke. Det er tykkelsen på halsbåndet i millimeteren. Så er der noget, der hedder bredde. Hvis nu for eksempel jeg havde tænkt mig at lave Alpenwutz, så kan jeg søge den heroppe i søgefeltet, og så kommer det frem der. Nogle gange så skal man kun skrive Alpen eller prøve det. Det er ikke altid 100% den her tabel den reagerer, som man gerne vil have det. Men man finder som regel det, man vil finde til sidst. Så har vi Alpenwutz her. Vi kan se, at den er 13 mm tyk, og den bliver 40 mm bred. Farve 1, der står der 14 ved. Farve 2, 8,5 og så videre. Så står der herude farve 1 i tut, og det betyder tutorial, det vil sige vejledning. Den er chocolate, inklusiv fyring, det vil sige fyring, det er de lange strenge i midten, som I fletter omkring. Hvis vi nu lige prøver at trykke her på Alpenwutz, så vi lige får vejledningen. Så kan I se chocolate. Det er den. Det her det er det, der de kalder fyring. Det er den, man fletter omkring. Der hedder den så 14, og så hedder den 8,5, 8,5 og så videre. Så er der farve 2, cream turquoise, farve 3, cream turquoise, farve 4, mocha og farve 5 er cream. Det kan man også igen se her. Det vil sige, der er de der to farver, og så er der en creme og en sand. Hvis nu jeg vil lave et halsbånd, vi siger, der er 50 cm i alt, så skal jeg gange de 50 med 14. Det tal, jeg så får ud af, det hedder 700. Det betyder, at jeg skal bruge 7 meter farve 1. Hvis jeg så ganger de der 8,5 gange 50, så får jeg et tal, der hedder 425. Det vil sige, der skal jeg bruge 4 meter og 25 centimeter. Det er så ens. Det vil det jo ikke være hver gang. Der vil stå nogle forskellige tal her. Det er simpelthen på den måde, man regner det ud på. Så her, den her tabel, den er sådan set mest til at få klippet de rigtige stykker, så man ikke har alt for meget spild til sidst. Det er stadigvæk en god idé og måske klippe lidt ekstra, eller hvis man ved, man fletter meget løs, så tag endnu mere ekstra. Det er jo ikke nogen videnskabelige tabeller, det er nogle private folk, der har flettet og regnet ud, så der kan godt være lidt forskel på, hvor godt det hele går op. Så klip bare lige lidt ekstra, så finder man ud af efterhånden, hvor meget ekstra man skal bruge. Der vil være lidt spild til at starte med. Det er sådan set, det er selve den her tabel, den er til. Så skal vi lige se her. Så skal her, nu markerer vi lige det der, sådan. Her er der en formel, hvor man kan se, her går det så, den hedder X, så står der Handgelenkumfang oder Halsumfang. Det vil sige, det er halsmålet, og så står der ohne reserve. Det vil sige, vi tager halsmålet uden reserve. Her har de så lavet et eksempel, det er så på et håndled, men det er jo lige meget. Der har vi så skrevet 18,5 cm. Det kunne jo altså på en mellemstor hund, vil det være, siger vi 30 cm. Plus, og så er der pi. Der sætter man så 3,1415 ind gange tykkelsen på halsbåndet. Det er så den her, vi skal have sat ind. Så det vil sige, her har vi halsmålet, stram halsmål, gange, og så i parentes her pi, det er den der, gange
I det her tilfælde er det så 1, men i det her hernede ved Alpenbuts, der vil den så hedde 1,3 i stedet for. Så står der 21,64. Det vil sige, så vil hun, hvis hun i det her tilfælde laver et armbånd, så vil hun så sætte 21,7 på hendes jig. Så her går vi ud fra håndled på 18,5, men der skal man så lave det 21,7 cm, fordi man har taget højde for tykkelsen, for at det kommer til at passe i sidste ende. Og så her, der skal man lige finde lidt ud af det. Man skal lave altså nogle stykker for det ligesom, for at finde ud af, skal man alligevel have lidt mere eller lidt mindre. Men det er i hvert fald en ledtråd, så man ved, hvor meget mere skal jeg beregne, hvis jeg laver et rimelig tykt halsbånd. Vi kan lige prøve at finde, her har vi dem lige alle sammen. Det man også kan gøre, det er, lige nu har vi alle halsbånd i tabellen. Hvis jeg nu gerne vil lave et meget bredt halsbånd, fordi jeg har en meget stor hund, så kan jeg trykke på breite. Så kommer der nogen her, som ikke har en bredde på. Men når man klikker på weiter, så kommer der på et tidspunkt nogen, nu kan I se, så sorterer den bredden her efter værdi. Så de bliver bredere og bredere. Her er vi så en bredde på 28 mm. Så er vi oppe på 30, 32, så kommer vi op her på de halsbånd, der er 4 cm. Så må man sige, at okay, jeg vil lave et, der er 4 cm, så kan man jo begynde at kigge. Klik på en, kan jeg lide det her mønster? Ja, det ser meget fedt ud. Der er mange farver i. Så her hvor vejledningen starter, der kan man så igen se, etteren, det er altid den med de der indersnore, hvis man fletter omkring. Der skal jeg gange mit halsbåndmål med 11,31. Og så er der farve 2, Red and Black Stripes. Den skal jeg have gange med 12,36. Ups, den er så derude. Ja, og sådan fortsætter det, ligesom ved den første. Stil endelig nogle spørgsmål. Jeg kan lave en ny video, hvis der er vigtige ting, jeg har glemt. Men det var lige en start i hvert fald. Jeg har længe haft planer om, at jeg gerne vil lave en. Vi må se, om det kan bruges det her, ellers så kan den der laves om.